Idéer er noget af det mest kraftfulde, der findes. Fordi idéer kan flytte mennesker, få os til at se på verden på en ny måde, og ikke mindst få os til at handle anderledes. Mit navn er Jakob Lovas. Jeg er filosof og indehaver af foredragsvirksomheden Tankeværk. Jeg har undervist hundredvis af mennesker i filosofi og har med egne øjne set, hvordan filosofi kan løfte mennesker gennem meningsskabelse og nytænkning. Og der er mere brug for nytænkning nu end nogensinde før. Min opgave det er at samle filosofiens bedste idéer og få dem ud i verden gennem foredrag og kurser. Idéerne, jeg tager med, der har det til fælles, at det har potentialet til at forandre vores arbejdsliv, vores hverdag og vores lokalsamfund. Så det er altså filosofi, når det er allermest konkret og virkelig kan gøre en forskel. At få mig ud til et filosofiforedrag er at få et inspirationsboost. Du vil lære at tænke nyt, akkurat der, hvor tingene virker mest fastlåst, og se mening, hvor det hele ser mest meningsløst ud. Når jeg holder foredrag, så er det med hele kroppen, både hoved og hjerte. Min målsætning det er, at ingen forlader lokalet upåvirket. Jeg ser frem til at møde dig og få en snak om, hvilke idéer, der kan inspirere dig. Om det så er en virksomhed, på en skole eller en kulturinstitution eller noget helt fjerde, det er mindre vigtigt. Det afgørende er, at du er klar til et opgør med vanetænkning. Vi ses.